Kigger man på balancen, kan man se, at inventar i alt, der har vi for 20.533 kroner. Varebeholdningen i alt, der har vi for 179.843 kroner. Vi har ikke noget til godehavende. Likvidbeholdning på vores bankkonto, der har vi 958.000 stående. Og alt det sammenlagt, det bliver i alt, i aktiver i alt, 1,1 million rundt regnet. Egenkapitalen, den ligger på 500.000, og resultatopgørelsen i 2016, den ligger på 392.000. Vi har ikke noget langfristet gæld, da vi ikke har optaget nogen lån, hvilket er meget heldigt. Købsmomsen ligger på 57.000, og salgsmomsen ligger på 323.000. Kortfristet gæld i alt har vi altså for 266.000. Det vil sige, at passiverne i alt også ligger på 1,1 millioner kroner, hvilket altså vil sige, at vores balance stemmer overens, så der er ikke blevet fusket med noget eller noget. Vi har været gode.